Novus er taget til Lisbjergskolen for at interviewe nogle børn om, hvad de synes om folkeskolereformen, selvom den ikke er så ny mere. Hvad synes du om den nye skolereform? Det kunne være bedre. Så er det godt med at vi får sproget meget tidligere, så vi lærer det meget bedre. Altså, ideen bag den er meget god, men nogle af de gode idéer er ikke rigtig blevet ført ud, så den kunne sagtens have været meget bedre. Hvad er det så, der er godt ved den? Jeg synes, det gode det er, at man får sprogfag tidligere, så har man en større chance for at lære dem. Okay, hvad kunne være bedre? Vi blev lovet, at vi skulle have mere bevægelse, når skoledagen blev længere. Det synes jeg slet ikke, vi har fået. Det var bedre, sådan med, jeg synes nogle gange, vi får for lange skoledage. Lidt flere pauser, og sådan noget, når vi har lange dage, så kunne man lige få en pause til at få noget mad, og man ikke går helt træt af. Har du så tid til at lave andre ting i din fritid nu, er der skoledagen er blevet længere? Ja, det har jeg. Okay, hvad laver du så i din fritid? Jeg spiller badminton og går svejt. Altså, er det presset med tiden? Kan du godt nå det? Nej, ikke hele tiden. Om mandagen, der er en ret lang dag. Der skal jeg egentlig spille badminton, før vi får fri, så der kan jeg ikke rigtig nå det hele. Nå, okay. Mange tak, Astrid. Det lader altså til, at der er både gode og dårlige ting ved den nye skolereform. Det er direkte fra Lisbjergskolen i Aarhus. Det er Novus juniorreporter Mathilde Berg Hagenau.